stjernerne på himlen. Lejen. Kører vi? Hvad fanden foregår? Hvad? 60 lille gardiner. Altså undskyld, det der skete der, det gav ikke nogen mening. Men i dag så handler det om at være sej. Og jeg er meget sej. Det ved I godt. Men for at være sej, hvad er det egentlig at være sej? Er det at være en gangster? Eller en wangster? Eller var det en goal? Det er ikke noget vildt, der sker. Jeg har sådan en sygdom, der gør, at jeg er lidt mærkelig nogle gange. Altså... Hvad fanden? Filmer du her? Det her, det giver absolut ingen mening. 11 flyvende oste. Ej, det må det kraftedeme stoppe. Fuck, mand! Under stjernerne på himlen sejler du